Ring på klokken. Ring på klokken. Ja, ringer på klokken. Oh, hej folkens. Velkommen til jeres yndlingsspil. Eller det er faktisk Urbejens yndlingsspil. Jeg kan slet ikke forstå. Hvad skal jeg tæske? Undskyld, jeg er slet ikke. Der er slet ikke lige set dig være der, mand. Det var slet ikke med vilje at teste dig. Kom her, nu skal du få nogle bank, du. Kan du få nogle bank med Samis knyttende ævre her? Kom her. Ting, som Sami aldrig troede, hun ville sige. Hvor er du henne, Sud? Jeg er lige her! Ja. Ej, du kan ikke finde mig, jeg er væk. Det er svært. Det er sådan lidt, som om, at det er sådan... Det er sådan en betonklods. Oh. Du kan ikke finde mig, hvis jeg er væk. Jeg er væk, sis. Du kan ikke se mig. Klar. Du kan ikke se mig. Jeg er væk. Så. Åh, det kan du godt glemme, det der. Men det, jeg synes, det sjove er, det her spil, ikke? Jeg tænker altid sådan, okay, der er nok til sådan, det er rigtig sjovt. Men hvad hvis nu for, Du er god til at snakke i dag. Ja, jeg er meget god til at snakke i dag. I'm so sorry. Oopsie doopsie. Altså, jeg ligger bare her og glider rundt om dig. Det er fint. Hvorfor ligger du og kører rundt om og søde? Jeg kan lige få dig til at danse, det. Du skal ikke få mig til at danse. Hvad er det for noget? Ved du hvad? Nu sidder jeg lige her og er mega, mega nice og lige siger, at vi har faktisk nogle mega fans. Vi har for eksempel Tina Levin Sarurau. Okay. Du prøvede. Og så har vi Lukas Karnstrup. Det var lidt nemmere. mange tak I to for at være mega fans. Vi skal have i gang med den her battle her. Vi skal i gang. It's time to kill you. What? Oh, hvad skete der med dig der? Nej, det var dig. Nej, med mig var det dig. Nej, jeg kom til at smide min våben. Du Ninus. Du påskeharnsis. Hvordan var det nu i skød? Jeg kan ikke huske, hvad det var skød. Det er de her tykkerne. Jeg har crap gun. Det er crap rave. Jeg laver crap rave. Det var den crappy pistol, den der var. Det er crap rave. Du skal ikke smadre mig. Hey, der er liv bare oppe i toppen. Har der altid været det? Det ved jeg nemlig ikke, om det har. Det har der nu. Nej. Den her ser spændende ud. Jeg ved, om jeg havde licens til den her og ikke kunne køre den. Ja, du kan godt glemme det. Yeah. Nej, hvorfor du helt mig? Jeg kan ikke række det svæst. Gå væk fra tanken, så jeg kan sigte efter dig. Jeg dræber faktisk påskeharen lige nu. Svæsk! Yay! Hvad skulle det til for? Hvorfor prøver du at dræbe mig? Fordi... Hallo? Jeg har fået kronen. Det synes jeg er velfortjent. Se, jeg har allerede vundet spillet. Det er mega nice. Hvad med, hvis jeg kører på den? Der må du flyve på den der. Selvfølgelig må jeg det. Har du måske et blæs? Jeg sagde, du ikke måtte. Nå, derfor er jeg ikke en mål. Du bare kan skyde af. Britta can't let you do that. Det er ikke mål-sæson. Det er Sami-sæson. Det er ikke Sami. Det er det. Det er Sami-sæson. Det er altid Sami-sæson i min verden. Nå, og alle ting du... Wow. Det er, hvad jeg slår. Se, jeg overlede. Se. Så det er derfor, man skal huske at kigge fra højre og venstre. Først højre, og så venstre. Du skal ikke have Jeg fik dig! Oh my god! Hey, du har fået kron. Giv mig den kron. Det er min kron. Nej, det er helt fint, jeg har en kron på. Det er min kron, det der. Du skal ikke tage min kron. Den er velfortjent. Nej, ved du hvad? Et skridt til. Det er min kron. Min kron. Jeg fortjener. Prøv at se, du ændrer direkte farve. Hvad? Hvad er direkte farve? Ja! Se, du har ændret farve. Not for chain. Hey, du skal... Du har fået kronen på igen. Nej. Hey, det svæsk! Hvorfor skal du være sådan mod mig? Kom her. Se. Hvad skal med din arm? Hvordan? Det vil sige, du har lavet noget meget solidt. Altså, du holdt til at blive skudt to gange med... Vi skal sørge for at gøre sådan, at du kan blive holdt... Blive skudt til at blive... Hvad kan jeg ikke snakke? Skudt til at blive holdt to gange til hvad? Du blev holdt dig til, at jeg kunne skyde to gange. Det vil sige, det faktisk... Eller tre gange faktisk. Hvorfor løber du væk fra mig? Er du bange for en pige, hva'? Er du bange for, at... hun slår dig? Er du bange for, at... hun lige hiver i din næse, og så siger... du skal ikke have skjold. Og kalder dig Konrad, eller sådan noget. Du siger, jeg har meget koffein, du. Hey, hvor er du tog noget hånd på mig? Jeg stjal den fra dig! Hvorfor kom jeg til skade? Man kan komme derop? Farvel. Hej. Hvem tror du er Donkey Kongen? Jeg kan lige med mine øjne, de var sådan... Farvel. Hey! Kom her tilbage og kæmpe som en mand! Hvad er det her?
Det er en mine launcher. Kom herover og bekæmpe som en mand igen. Det er brudt. Dag! Du er godt glad. Jeg kan godt se, hvor du lægger din main. Må du lade være med at gå ind i dem? Jeg kan godt se det. Se, den er spændende. Jeg kan ikke finde ud af det. Jeg har sænkt ud direkte efter dig. What? Jeg kan bare flyve op. Nå, okay, jeg døde. Hey, jeg dræbte dig. Jeg kan flyve. Jeg Peter Pan, jeg tænker på det bedste. Det ligner et godt våben. Nej, ikke alle dine bomber. Væk med dine bomber. Jeg fik dig. Eller hvordan, vent, det tæller ikke som mit, tæller ikke som mit kill. Nej, præcis. Kom her, kæmpe som en mand. Kom her. Så, væk med dig. I am the champion. I am the champion. En sej våben. What is this? Det er den der. Vi kan godt begge gøre det der. Hvad sker der, hvis vi begge støder os? Det kan du godt glemme. De var bare mega store jo. Mine var mega lille. Okay, det er lidt. Yes. Sådan der. Kan jeg tage den her op? Hvorfor kan vi ikke tage en skovl op? Jeg kan flyve igen. Jeg kan lige skovlen, ikke et våben. Den ser sej ud. Hvad er det? Hvorfor? Du tog en fanger! Jeg har fat i din fanger! Svæste mig! Hvad var det, du lavede? Du holdt bare fast og bare smadrede mig. Du tog bare fast i dine vinger. Wow. Du påskehånd med vinger. Nu flyver du pænt. Du fløj så fint søde. Vi skal prøve den der. Okay, nu, det her det er de få tilfælde, hvor vi faktisk skal samarbejde, okay? Nej, jeg kunne ikke lukke kisten igen. så har du set, hvad der var i kisten. Det var det. Jeg simpelthen lige kan få fat i. Diamant. Nej. Sådan der. Vi skal finde ud af, hvad det der det gør. Nu er jeg nysgerrig. Sådan der. Yes. Oh yes. Let's go. Nu skal vi altså prøve at gennemføre den her. Hvis vi kan. Var ikke noget, der var en knap et sted for åbnet? Var det det? Eller kunne vi ikke bare gå ind? Jo, her! Du må vel... Nej, det var ikke den. Der er flere knapper, ikke? Det er en våbenknap. Hvordan var det nu, vi gjorde det her? Chili, lad være med at vælge ting, dit lort. Nu er det chili-tid. Nu skal hun have opmærksomhed. Så chili bare der, like. Jeg vælger, at I sidder og spiller avocado, hva'? Nu vælter jeg lige det. Nu skal jeg sjovt på tape. Hvordan var det, vi gjorde det sidst? Hvordan var vi kommet ind? Let's go! Jeg kan lige døre bare hammeren bag mig. Jeg føler mig ikke tryggere, altså sådan her dig ved mig. Hey, vent lige. Er det fordi, jeg skal proppe vand på den her? Det var døren før. Eller, vent lige. Der er vandpistoler her. Det var tæt på. LOL! Ja! What? Hvordan kommer jeg? Jeg skal tilbage til dig så, vel? Ja. Nøglen er i den. Nu kan vi finde ud af, hvad der var. Nice! Så vi skubbe den i. Jeg tænker, så jeg lige smider mit våben. Hvis vi lige kan... Hvad hvis jeg lige gør sådan her? Jeg kan... What? Hvad laver du? Det er ikke sådan med nøgler! Hvad gør det der så? Jeg åbnede den. Du åbnede den? Jeg vil også en... Secret exit igen? Det er en anden arena! Er det så bare en anden? Der er tid på... Skynd sådan der. Hvad kommer der så? Du slår mig! Jeg tror, den er kørt ned nu. Men vi har ikke... Hvad hvis du drukner? Det bliver spændende! Det her, Søden, slå mig i hovedet! Ups! Vi drukner nu, svæsk for vel lange verden! Mere secret exit! Det er en boss! Det er en bossfight! Vi skal kæmpe mod en blå avocado! En blå avocado? Det er en blå avocado! Jeg har ikke noget våben på mig, søske. Hvad ligger? Der kom et våben der! Nej, du må ikke dø endnu! Jeg tror ikke, du må dø! Det tror jeg heller ikke, man må. Så skal du smage af bankekødet her. Hold. Bliver han skadet? Jeg døde, fordi det er druknet. Ja, du skadede den! LOL! Nu kan du få med munden, kan du. Jeg vil vinde den her. Nej! Der er en maskingevær.
Jeg skal lige vågne, den der kan være nice. Jeg skal bare støde ind i ham. Ja. Nej! Det der var ellers fedt, det der. Det var mega sejt. Det var nice, vi nåede så langt. De må faktisk gerne lave sådan noget der igen. Det var faktisk mega fedt. Udover det der ikke er fedt. Det er fedt, det der. Det der er ikke fedt. Så vi kan tale om What? Det. What? Jeg gider ikke tale om det. Den eksploderede mig. Hvad er det for noget? Hvad er det for noget wish ting? Så vi har snakket om det her før. Jeg synes du skal være meget sød nu. Nej, jeg skal dræbe dig. Jeg er meget sød. Ej! Au, ja! Godt blive at bruge på. Jeg har ikke engang licens. Sådan der. Sami dræber dig. Yay! Jeg synes det der, det var ondt gjort det der. Og pænt ulovligt. Hvad er det noget? Det er min iglosis. Godnat. I'm leaving. Kan du lade være med at forstyrre mig, mens jeg ligger her og slapper af? Så er du sød. Se, sis. Sis, du! Sis, det der, det er faktisk meget uventet. Det der, det var faktisk... Så kan du lære det, kan du? Nej. Du vil se, hvad kaninen har. Nej. Sis. Hvor blev du af? Jeg troede, jeg kunne... Ej. Jeg smadrer mig selv, virkelig. Det vil jeg have. Jeg kan lide, hvad der kan... Hvad er sket der? Det sprang i luften. Nu skal du dø, det er en vigtig... Det her det er sådan et rigtig farligt stuntfilms-arena, det her. Det har det sådan virkelig taget ud fra en actionfilm. Nå, det var ikke særlig action. Og så hopper du over kanten. Lige fra en actionfilm, du. Det var ikke meningen. Altså, en actionfilm vil jeg overleve. Det er ikke mit actionfilm, du. Åh, jeg stod ordentligt der. Time to fly. Der sidder en kasse fast i mig. Det var da ikke særlig godt. Time to fly. I am flying sky high. Jeg kan ikke finde ud af at styre den her. Jeg tror bare, jeg slipper på den. Jeg kan ikke finde ud af den. Hvor er alle de seje våben henne? Nej! What? Jeg hoppede op. What? Der er et våben! Du ventede så meget på, at jeg kom forbi, bare sådan, så du kunne nakke mig. Ja. Det faldt min håndgranat ned. Du kan blive flænset i den der i midten. Vil det ikke være fedt? Har du nogensinde undret dig? Jeg har ikke lyst til at lege med dig. Nej, du faldt ned! Wow! Du faldt I det højre hjørne. Højre neder hjørne. Der har vi... Robin! Med en kampvægt af 550 kilo. That's fat! Yes! Boy, ultra that's thick! I det øverste venstre hjørne har vi... Sami! Yay! Med en kampvægt af 20 kilo. Hvorfor er jeg så lidt? Og så har vi Robin, der gør sådan her. hvordan gør du det? What? Hej, søde. Skal vi lave en speed race? Nej, sys! Det er mod reglerne at bruge våben i en boksekamp! Du skal bruge dine næver! Wow! Det er mod reglerne! Du blev bare smadret, jeg kan lige... Hvad var for en gun, der skyder ind? What? Ja, den var du selv ud. Vi får nogle ål. Værsgo. Jeg holder fat i dig. Det er faktisk ret kærligt, at gøre det. Hvorfor ligner ål og bananer? Det er med dig! Ikke mig! Nu får du med næverne i stedet. Glem våbnene. Nu får du våbnene. Du er en ål! Jeg gider ålene. Du er en ål. Se den nu. Du er en noob, du vil falde nu! Jeg vil ikke tage den her. Må jeg tage den med dig? Nej! Du er så fast! Danser. Glem. Så skal vi tage den. Det kan du godt glemme. Glem det, jeg går ikke dernede igen. Nu kan du få lov til at dø dernede i fred. Nej, jeg holder fat i den. Nej!
vel? Et bad? Nå, jeg overlevede. Det var faktisk ret hack, det der, hvis jeg selv skal sige det. Yes! Got you! Hvad var det? Det kan ikke mening. Jeg synes ikke rigtigt, at den her krone fortjener dig. Men du ikke fortjener den her krone. Åh, der er en valgpistol. Skjold! Den vil jeg gerne have. Giv mig den. Ej, det gjorde jeg bare ikke. Det var sjovt, det der. Wow. Hey, det er klokkerne fra Notre Dame. Ding, ding. Så det er spisetid. Hvorfor er der en dæmpe større ude? Har du lagt mærke til det? Ring på klokken. Ring på klokken. Ja, jeg ringer på klokken. Ring på den klokke, det skal være nu. Jeg gør det. Se, det er spisetid nu. Sådan der. Svends, jeg ringede på klokken! Hvorfor gjorde du det mod mig? Du ringede ikke på klokken! Jo, jeg gjorde! Du har bare dårlige ører, har du! Du burde få testet dem! Jeg har rigtig god hørelse. Så jeg produkter til et hørecenter. Jeg har ringet på klokken! What? Nej. Nice. Kunne du ikke lige hernede sidde? Jo, det kan jeg da godt. Det kan jeg da så. Hvorfor har du både en stegepan og et sværd? Hvad er det for noget mad, du skal lave? Bing! Åh, jeg tror, jeg nakkede dig! Du skal dø! Au! Det er med dig! Hvad? Det var mig, der dræbte dig! What? Hvordan gør jeg det? What? Blev det uafgjort? Nej, jeg fik dig! Jeg fik point! What? Lad på det sidste død, Sami bare. Præcis, skal du få en tæsk? Nu tager jeg skam kronen. Nu er det, du får endnu mere tæsk. Jeg kilder ham. Ej. Jeg kildede dig bare. What? Hvordan nakkede du mig sådan hurtigt? Jeg kildede dig bare. Det kan være, du bare var meget kilden. Hvad er det dernede? Godt spørgsmål. Prøv at falde ned. Okay, du var bare instant dead. Så kom her. Jeg har fundet din ven. Det der er Troels. Det var ved at smide Troels ned der. Troels Nørgaard. Men hvorfor er Troels med skelet? Var han ikke også en haj? Hey, jeg har fundet dit kæledyr. Det er du, dreng. Skal vi gøre ham til grillmad? Også dig, du bliver til grillmad nu. Ups. Hun røg sådan i tomatsovsen. Hey, søde. Så der er problemer i Townsville. Der er problemer i Lego City. Der er problemer i Lego City. Hey! Hey, skyd med flærgun. Tilkald hjælp. Tilkald hjælp. Nej, ikke en flærgun mig selv. Tilkald hjælp til Sveske, han dør. Hjælp. I Lego City. Jeg synes, du er dum. Jeg elsker de der Lego City citater. De er så nice. Så, en forbryder løs i Lego City. Byg forbryder, eller byg politi... Jeg laver tabet flip. Nej, så vi snakke om det. Nej! Byg lægehelikopteren! Nu skal du dø, helikopteren! Nu skal du ud i rummet, helikopteren! Nej, jeg skal ud i rummet. Nu synes jeg, du skal ud i rummet. Ud i rummet! Hvad er det? Det er det sorte hul. Nice. Wow. Hey, flyet er styrtet fra actionfilm nu. Søde, hvad har du gjort? Hvorfor har du styrtet flyet? Jeg tager den her op nu. Jeg tror vist lige, du skal træne lidt, hvis du ikke kan bruge sig med den der opsys. Okay, vent lige. Så. Hvad skulle holde den der? Det tager jeg ikke. Hej. Så er det en bombe, jeg selv kan spyre af. Nice! Hvad hedder du, tog detonatoren? Ja, præcis! Ja, nice. Så du lige kaffe? Ja. Du tog kaffe. Du skal ikke super... kaffe her. Der er ikke tid til kaffe. Der er ikke kaffepause endnu. I am fully charged! Synes, der er ikke kaffepause endnu. You are fully charged. Det er charged. Kug, der ligger der. Ja, det var et kug. Det er det mystiske kug. Nej. Vi snakker om det. Hey, Svist, skal vi ikke tage den her og så... Hvor er der bare en båd? Skal vi ikke tage den ud i vandet, der er så sejlet? Hey, Svist, der er en ø der for enden, er der ikke det? Vi skal på den! Okay. Jeg smider lige min båd. Ja, jeg smider lige mit båd. Det er global opvarmning. Kan du se mig? Jeg er meget forvirret. Ja, jeg er på Discord.
meget forvirret. Jeg er fast. Jeg er det som bror. Yay! Hvad tror du, der sker nu? Det gad jeg også godt vide. Åh, den er øje væk nu. Og især danser. Nej! Og du mener, vi skal overleve og se, om der vil ske noget. Hvor er det fandt med? Det er okay. Jeg kan også godt drømme. Wow! Det kan du godt glemme. Du skal ikke prøve. Kan du så lige komme ned med dig? Nej, det kan du godt glemme. Åh, man kan faktisk godt overleve dernede. Åh, oh, nice. Ned med dig! Nej! Hey, så jeg har et bræt med mig, nu kan du dø, kan du? Et bræt! Et bly. Du kan et bly, kan du? Du skal ikke stå og sænke på den måde. Jeg kan også se, hvad du er ude på. Jeg er ikke så nem at narre. Så der er det bare sådan, velkommen til, til et mærkeligt land. Det er jo i en anden galakse. Det er det, det er. Hey, kom op nu. Whee! Nej. Hey, er det ikke en sort hulgun, jeg kan se her? Kan du skyde dig op? Skyd en derop. Jeg tror du selv ikke, at jeg skyde dig op. Ja, skyd en derop. Hvad vil jeg gøre? Whee! Bum! Så, nu kan du dø. Farvel! Åh, oh, jeg troede lige, jeg var ved at dø der. Jeg troede, jeg skulle dø. Wow. Jeg kom til stedet i min krone. Jeg har faktisk en chance. Hop og flyve med dig. Nå, det kan du... Åh, oh, jeg ved godt, hvad der sker, hvis man flyver op. I know that. I know that. Ja. Oh. Okay, hvad hvis jeg giver slip? Sådan der. Nu falder tingene ud. Sådan der. Yes. Ej, jeg blev ramt af en kasse i hovedet. Den er håndgranat tændt. Hey, men... Åh, jeg skal putte mig i flamme, så... Nej. Hvad skulle det til for? Det var mega nice, det der. Hey, vi kan kælk nu. Nej, det er ikke. Vi kan kælk. Det er mega nice. Så jeg tager den her. Det er kælketid. Jeg går ud og sejler. Nå. Du er ikke inviteret. Okay, det er fint. Hvor vil du sejle hen? Der er ikke noget sted at sejle hen. Okay, jeg prøver selvfølgelig efter dig her, så. Okay, så. Okay, jeg inviterer mig selv. Hey, hvad? Jeg var lige i gang med lige at ordne vinduet, så Chili kunne kigge ud. Og hvad? Og det er takken, at du slår mig i hovedet og dræber mig? Ja. Jo. Hey, jeg har fået kronen. Yay! Jeg nyder den så længe, bare. Jeg falder så... Ej, det er løgn. Ej, det er løgn. Det var mega nice. Sød, ja. What? Det kan man bare fløj herhen. Hvad er det, du gerne vil sige? Kan du sige ting til mig uden? Farvel! Din brud! Hey, se nu, der er ingen der har en krone, sis. Nu har du et skud i hovedet. Sis, vi kan også godt tale om det her, hvis det er sådan et problem for dig. Hvad er det, du har imod mig? Så du det? Hvor kan du stå op? Svensk! Hvad skal jeg nu, hvis man kravler op på den? Får man overhovedet nå ud af at gøre det? Oh, ja, man kan kravle på den! Men det er det, jeg tænker, om man skal prøve at... Så man kan komme til månen. Ej! Ej, søde! Hvorfor dræbte du dig selv? Jeg skulle have fat i en kasse! Nu finder vi jo aldrig... Søde... Jeg går ind her, ikke? Så skammer jeg mig over dig. Jeg går herind og... Jeg skammer mig over dig. Jeg skammer mig over dig. Søde... Nu snakker vi lige om det her. Hvad var det? Hvorfor dræbte du dig selv? Sis, jeg sidder og sover. Hvad skulle det til for? Hvad? Sis, jeg sidder og sover. Kan vi ikke tage den her diskussion en anden Nej. Dag? Hvad synes jeg? Du er lige bare sådan så færdig med, mens jeg sover. Hvad er det, du har i hånden? Hvad er det? Jeg kan bare sådan en, jo. Jeg kan bare sådan en. Jeg vidste ikke engang. Jeg vidste ikke engang, jeg havde. Var det nice? Det der, det var ikke... Det var mega nice! Oh my god, det var win det der. Det var mega win. Det var da win. Det er win. Er Sammy for et win? Ja, det er jeg enig i. Speed race. Det er det, jeg kan sige. Hey! Byg speedbåden! Jeg har ikke engang et bob at skyde dig med. Skyd Sammy i hovedet! Med Lego City! Ild med Lego City! Hvorfor er det med det? Meaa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 a
Måske skal vi gå væk fra anti. Jeg kan godt lide. Ah, du bliver spildt. Oh my god, virkelig. Hey, det er det der seje bot. Hey, hvor er det der? Det der er seje. Nej, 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 vi kan godt snakke om det her, kan vi ikke det?
jeg vil gerne have fat i den her. Lol, så er det mit Matrix-undvielse. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Og du har to! Nej. Sisk, skal vi snakke om, hvad det var, du gjorde ved mig over ved istiden? Nej, sick du. Yay! Og så du lige, hvem der er vand til sidst. Og se, hvordan det hele er blevet grønt herinde. Er det ikke nice? Den far! Folkens, vi vil sige rigtig mange tak for det vej, som med avocado. Jeg håber, at I nåede den her video lige så meget, som vi gjorde. Hvis I kender andre sjove spil, vi skal spille, og det hele til andre spil, I gerne vil se os spille, så husk, I kan... I kan altid tæsk, søske. Undskyld mig, jeg var ved at fortælle noget til publikum side. Hæng det tonator. Hvad er det her? Prøv at gå over til... Hvad er det her? Det er en granat. Nej, det er den der shield. Nå. Ej, søs, lad være. It's just a prank, bro. Nå! Det er jo kølet. Vi køler ned. Hvad er det problem? Skal jeg hive dig ud i vandet? Skal jeg lære dig at svømme? Så! Vi stresser os med! Ja, på mig!